gjorde sådan, du ved. Eller sådan der. Jeg hedder Martin Kjær, jeg er markedschef på Kentaur, og vi laver innovativt og holdbart arbejdstøj. Tøj til kokke, cateringbranchen, pleje og sundhed, men også til rengøring og fødevareproduktion. Hold nu op. Jeg har fået noget lækker tøj på her. Men det var jo ikke lige det, jeg havde forestillet mig, kokketøj skulle se ud. Kan du forklare mig, hvorfor ser det sådan her ud? Jamen det er fordi i dag vi skal være lidt mere moderne, vi skal være mere afslappet. Langt de fleste vil meget hellere have noget mere, der er komfortabelt, der er åndbart og sidder godt. Sidder godt. Det kan vi i hvert fald godt hurtigt blive enige om. De her bukser, det er jo fuldstændig fantastisk. Gjorde sådan, du ved. Eller sådan der. Jeg føler ikke, der er noget, der sprækker eller revner. Du kan også, altså... Sådan. Ja. Jamen, De sidder der. Kanon. Jeg har jo fået noget nyt tøj på nu. Jeg lå igen mærke til, at der er den her om bagved. Vil du ikke vise mig, hvordan det fungerer? Den her nakke, det er noget, vi har designbeskyttet, hvor du har den her til forklædet. Plus, at der er et stykke rib, som beskytter dig i nakken mod træk fra M-pad. Og det kan også beskytte mod sol, hvis man er udenfor, hvis man ikke bruger den i køkkenet. Ja. Du kan faktisk bruge den så mange andre steder end i et køkken. Det er jo genialt. Så det er jo det der, den er smart, den der jo. Ja, det er den nemlig, for så trykker det der ikke ned i nakken. Ja. Så er jeg klar. Det er 5 stjerners mad, det er det eneste, jeg laver nu. lige præcis. Det glæder vi os til.